Hej, så har jeg overstået den første CT-behandling, og overstået det lyder så negativt ladet. Det er overhovedet ikke noget særligt. Det er helt fint. Det man starter med, det er, at man tager stikken og sprøjter ned over ansigtet. Og derefter så tager man ruller ned over ansigtet. Og jeg har selvfølgelig særligt gjort det hen over den plamage, som jeg har snakket om, som ligner det storkebid eller noget i den stil. Og til sidst så har jeg smurt det med gelen, som skulle få det hele til at hele op lige så fint, hvor der er en masse vitaminer. Det er der jo i alle produkterne, masser af vitaminer og mineraler og naturlige virkemidler. Og det her, det skulle så virke hudhelende, så det er lidt spændende, hvordan jeg kommer til at se ud om noget tid. Men det eneste der er, det er, at jeg er lidt smule rød musset i hovedet, og så føles det lidt solbrændt. Men det er helt fint, der er ikke noget at frygte overhovedet. Så herfra i hvert fald første omgang.